Oh shit. You done fucked up now. You done put two of America's most wanted in the same motherfucking place at the same motherfucking time. Kiss me tour, mand. Hvad sker der, mand? Ibo er sgu ude i landet. Han skal rundt på turné og sådan noget. Vi skal på den der tur, Nico, mand. Alle de der danskere, de har ringet fra Jylland og sagt, det er okay, man kommer ud, du ved. Nej, jeg skal bare rundt sådan der spille DJ, og så tror jeg, der kommer sådan nogen, der danser, og en af mine venner racer med os. Ham der racer, han er griner nok. Han er en ordentlig shababs. Hvordan kommer vi til Jylland? Jeg gider ikke at sidde i tog, eller? Hvad sker der, shababs? Hold ud, mand. Nyd solen, mand. Find lige nogle girls til mig, mand. Jeg var glad for at være med. Er det ikke rigtigt, Nico? Endelig, mand. Det er lang tid siden, forstår du? Hvad sker der? Jeg har lige fundet sådan nogle små shababs og sådan noget der. Må jeg gerne stille jer et spørgsmål? Ja. Hvor er I fra? Odense. De er fra Odense. De er allerede fra Jylland, wallah. Vil I gerne med på turné? Ja. Jeg ringer til jer, så må jeg få din telefonnummer? Hvad synes I sådan der om god popmusik? Om god popmusik, for i vores alder, så er det jo noget med Birthe Kjær fra gamle dage. Vil I gerne komme til min koncert? Det kan da godt være, vi vil. Det kan godt være. Hvad er det for noget? Jamen, vi spiller god popmusik. Ja, det kunne jeg godt finde på. Nej, det kender jeg. Din kone kunne finde på det. Ja. Kan du sige Halla Halla TV? Halla TV, hvad betyder det? Det betyder, have det rigtig nice TV. Okay. Ha' det rigtig nice. Ja, lige måde. Ha' en god dag med dig. Hej. Alle elsker bare Ibo, man. Jeg ved ikke, hvad der sker. Lige så snart solen kommer, så er alle danskere, de er ikke sure mere, vel? 5-0. Hvad sker der, min ven? Vil du ikke med på min turné? Jo, det vil jeg gerne. Vil du gerne med? Ja, selvfølgelig. Ja. Vil du være min gris? Du er fræk nok. Så er det, vel? Hun vil gerne med og sådan noget. Jeg tror, den der turné, det bliver sindssygt. Jeg har det som om, jeg er en ny Burgi. Du ved, den kurdiske greve finder bare alle grevinderne og sådan noget, der siger dem, vel? Der går sindssygt. Wallet nu. Film hende der blondiner. Hvis der hjælper dig med at bære din brød, ikke? Ja. Vil du så ikke tage med mig på turné i Jylland? Nej. Det går ikke så godt. Hvad mener du, det går godt, mand? Jeg klapper dig ind, vel? Gå væk med dig, mand. Er du slås eller hvad? Alle sammen, Ibo han laver sin turné. Kom med, hvis I vil. Der er ikke så meget der, for I har det på TV. Er det rigtigt, mand? Halla, halla! Jeg har set en med lyserøde bukser. Det betyder, hun er fra Hundi. Er det rigtigt, du er fra Hundi? Nej, Enghave. Enghave. Hold ud, jeez, mand. Hvem er det, du snakker med? Sally. Det er Ibo fra Ibo TV. Er du blondine, eller hvad? Vil du ikke med mig på turné i Jylland? Hun vil rigtig gerne med. Tak for det, Sally. Hvad med jer? Vi er med på turné, eller hvad? Ja, det vil vi gerne. Giv mig lige en kram, Ja, mand. selvfølgelig. Lige krammer, er det ikke rigtigt? Kan I have det godt, mand? Hvad hedder du? Clara. Må jeg gerne få din telefonnummer? Det må du gerne. Sådan der, jeg valgte. Hvad er det sygt? Jeg så, Clara, jeg elsker dig. Hvad er dit nummer? 22. 22. 39. 92. 92. Sådan der, mand. Ja, vi Det gør vi, Clara, mand. Ha' det godt, mand. I lige måde. Jeg sagde det til dig, din svans. Du går og disser mig, mand. Der går 2 minutter, mand. Alle damer, der er på mig, så er lige den gamle, mand. For I ved det godt, og I har det på fjernsyn. Og vi ses i jeres by. Halla, halla. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a fuck, it's like your birthday. You'll find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the X, so get into taking drugs. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug, get into getting rough.